Jeg sidder her sammen med Natalie Dahl, og vi skal i dag kigge på, hvad du kan hjælpe folk med nogle problemer, som nogle mennesker har. Lad os lige høre, hvad er egentlig baggrunden for, at du har gået ind i sådan en type job her? Godt spørgsmål. Ja. Kort sagt, jeg har altid haft interesse for at hjælpe folk. Ja. Men jeg fik mulighed at begynde at arbejde med det fra 2015. Ja. Så jeg startede at arbejde med det i 2015. Ja, ja. Så nu kan jeg godt sige, at det er det, jeg elsker at lave. Ja, ja, ja. Og så har du det sådan, at du gerne vil hjælpe andre mennesker også? Jamen, jeg holder personlige samtaler med folk. Ja. Og kan sige, at mange gange så har man det samme udfordringer. Ja, altså problemer og udfordringer. Ja, problemer og udfordringer, ja. Ja. Og det er nok selvværd, angst, depression. Ja. Så hvis jeg kan nævne stress. Ja. Så det kommer igen og igen og igen. Og du vil gerne hjælpe folk med at styrke deres selvværd der. Og så kommer jeg i tanke om, at jeg vil lave online-kursus. Ja. Det er fordi, det ikke alle mennesker vil komme til mig. Nej. Så det er på grund af forskellige årsager. Ja, ja. Og så derfor, man kan sidde hjemme, og så arbejde med forskellige øvelser. Ja. Og har mulighed også at ringe til mig, og så stille spørgsmål. Ja. Men sidste opfindelse, det er, at man kan jo samle gruppe mennesker, og så arbejde online intensivt. Ja. Det er fordi, vi former vores venner i 21 dage. Ja. Eller vi danner vores venner. Ja. Og hvis man arbejder med det intensivt, så kan man sige ændring. Ja. Og derfor, så det er nyt. Så har du noget nyt der, ikke også? Og de mennesker, du vil hjælpe, er det dem, der er stresset, eller dem, der har lavet selvværd, eller hvad er det? Hvis du kigger på mennesker, som har stress, det er mange af dem har lavet selvværd. Ja. Det er fordi mennesker, hvis vi kigger dybt i problemet, så mange mennesker ikke elsker deres job. Nej, okay. Så de arbejder der, fordi de har brug for penge at betale regninger, for eksempel. Ja. Så nogle af dem har problemer hjemme. Ja. Med kærlighed. Ja. Med helbred. Ja. Og hvis du kigger på forskellige ting, så lige pludselig kan du se tydeligt, at hvis man får stress, så stort set det er mange gange, har man også lavet selvværd. Ja. Og så uheldigvis, så vil man ikke gøre noget ved det. Nej. Fordi mange mennesker lukker sig selv og tror på og håber på, at det går over. Ja. Men jeg kan sige med min erfaring, at desværre, det går ikke over. Nej. Så nogle gange får man noget medicin, du ved, berolige piller eller hvad ellers man får. Ja. Men det er igen uheldigvis, det er ikke løsning. Det er ligesom, man får plaster på sår. Ja. Men hvis man har betændelse, så har man brug for at arbejde grundigt med de ting. Ja. Og det er ret alvorligt. Ja. Fordi hvis man ikke gør det, så kommer det igen. Og det gælder også depression. Ja. Så stress og depression, så man kan sagtens stille plaster, og så personen kan arbejde videre. Ja. Men problemet er inde i kroppen. Problemet er ikke væk. Ja. Og derfor jeg har selv været på kursus. Ja. Og det ligner dem, som jeg prøver at opstarte. Ja. Og det har været virkelig intensivt. Ja. Jeg blev så imponeret, og jeg blev inspireret. Ja. Og så jeg tænkte på, at jeg vil gøre det for mennesker, som gerne vil ændre deres situation. Ja.
Er der mange mennesker, der skriver her, der er manglende glæde også? Er der mange, der ikke er glade for deres job, tror du? Eller deres livssituation i det hele taget? Ja, jeg tror, jeg kan ikke svare på første spørgsmål, fordi så skal man lave undersøgelse. Ja. Men på den anden, så desværre har jeg hørt fra forskellige mennesker, at der er mange efterhånden mangler glæde. Ja. Mangler tilfredshed. Altså, de er ikke tilfreds med livet. Nej. Og så det kan man leve om på. Ja. Man kan. Og så jeg tænkte også ofte på, at man kan sagtens tage ud og spise ude i byen, og så bruge 1000 kroner på det. Ja. Eller tage også i byen, og så købe tøj, eller købe noget online. Ja. Og så bruge penge på det. Ja. Men ja, igen, det er kun min mening. Ja. Hvis det er fordi, du tror, at mange folk mener, at man skal bruge nogle penge til noget, man godt kan lide for at blive mere lykkelig. Jamen, altså, jeg har ikke noget imod, at folk bruger penge på det. Nej. Men jeg tænker sådan, at hvis personen selv har det godt, ja, så fungerer alt omkring en. Ja. Og så har man også god økonomi, og så man har det, og det kan vi sige, ligesom man lever i flow, du ved. Ja. Så alt lykkes. Ja. Og så man kan mærke det indre balance. Ja. Man kan mærke indre smil. Ja. Altså når man står op om morgenen, ja, ikke også? Når du nu snakker om indre balance, hvad tænker du der? Indre balance, det er, når man ikke reagerer på alle de skræmmende ting, som man hører fra forskellige ting, fra forskellige medier. Ja, ja. Så det er fordi, som jeg kan sige, at angst, det er ret slemt med mennesker. Altså når man er bange, så er man ikke kreativ. Nej. Man kan ikke være kreativ, hvis man har angst. Nej. Og så plus, hvis man er bange, så hvad sker det så? Vores immunforsvar er sinket. Ja. Så bliver man lidt syg. Ja. Og så der, man kører det i en cykel, du ved. Ja. Men heldigvis kan man lære. Man kan lære at have det godt. Ja. Og så det er mærkeligt nok, at man siger, at man giver omstændigheder skyld. Altså hvis det ikke går, som det skal. Ja. Så man siger, det er nogen med, jeg ved ikke, med forældre, med politik, med arbejdskolleger, med chef, med hvad som helst. Ja. Men man har det svært ved at kigge på sig selv og sige, hvem er mig? Ja. Så hvad er det, jeg gør forkert? Ja. Og så prøver man svar på det, at det er andres skyld. Ja. De fleste gange siger man, at det er andre mennesker har skyld for, at jeg har det så elendigt. Ja. Ikke også? Ja. Og så sidder man der. Men uheldigvis, så når det kommer en uheldig ting, så kommer det også andre uheldige ting. Ja. Så og så derfor mener du det med, at det er ligesom en glidebane, man kommer ud på, så det bliver værre og værre? Ja. Du har nok bemærket, hvis det sker et eller andet, som man ikke kan lide, så lige pludselig sker det en ting til, og så en ting til. Ja. Man kommer for sent til møder, for eksempel, eller få bøder. Hastighedsbøder, eller parkeringsbøder, eller et eller andet. Ja. Så det er ligesom der, altså man siger, at man har uheldig dag. Ja. Men heldig dag er afhængig af os. Ja. Vi kan skabe selv heldig dag for os selv. Men jeg vil påstå, at man kan selv gøre et eller andet for sig selv, på mental plan, for at få den held. Ja. Du ved, vi er på negative vibrationer og positive vibrationer. Ja. Og hvad er det, jeg mener med det så? Ja. Så nogle gange så man kan være sur. Ja. Og så kommer det, man bliver sur, og så kommer angst, og så man bliver måske misundelig, man bliver jaloux, og så man kører på de negative følelser. Ja. Men den anden dag, så kan man mærke glæde. Ja. Man begynder at smile og får lyst til at gøre noget godt for andre mennesker. Ja. Og så lige pludselig kan man se, at man får penge. Lige pludselig, når man ikke forventer dem. Ja. Og så det er ligesom, man siger det helt,
Ja. Men man kan opsøge det selv. Ja. Man behøver ikke at vente, at det bliver værre og værre. Nej, ikke nej, også? Nej. Jeg får ofte spørgsmål om, hvornår skal vi komme til dig? Ja. Hvornår kan du hjælpe os? Ja. Og jeg vil mene, hvis personen føler, at han eller hun ikke er glad, Ja. så skal man starte at gøre noget for sig selv. Ja. Ja. Og det er små ting. Ja. Det er små ting, men vores livsstil består af mange små ting. Ja. Ja. Og hvis vi lærer dem, hvordan vi kan håndtere forskellige ting, Ja. hvordan vi kan stå op, hvordan vi kan ligge os i sengen, Ja. hvad er det, vi kan gøre, hvad er det, vi kan spise, Ja. hvad er det, vi kan drikke, hvordan vi kan holde fokus på nogle bestemte ting. Ja. Ja. Ikke også? Så lige pludselig så bliver livet anderledes. Ja. Og det er det, det drejer sig om. Ja. Ja. Fordi vi fik det ikke at vide i skolen, Nej. uheldigvis. Nej. Det kunne være rart. Det var det. Du snakker også noget omkring angst for fremtiden, for eksempel. Er der mange mennesker, der er angst for, hvad der sker med dem i morgen? Det vil jeg mene. Ja. Det er min subjektive mening. Ja. Men jeg kan sige, at jeg holdt foredrag ikke så lang tid siden, for et par dage siden. Ja. Og så stiller jeg spørgsmål til publikum. Ja. Jeg siger, hvilke udfordringer har I så? Ja. Og angst og depression. Så det var 2 ting, som folk nævner. Okay. Ja. Ja. Så det betyder, angst fylder meget i menneskers sind, Ja. Ja. i menneskers tanker. Ja. Og man kan også arbejde med det. Ja. Jeg vil jo sige, at jeg tænker på, at angst, når først at man får angst, så har man været igennem gennem så man har været igennem en tid, hvor det ikke har lykkes for en. Det er korrekt. Det er fordi angst, det er negative følelser. Ja. Så man lige pludselig bliver sinket til negativitet. Ja. Og så angst, ja, det giver også lav selvværd. Ja. Så det er ligesom ond cirkels, vi kører i. Jamen, det er det, ja. Ikke også? Ja. Så, og når man er bange, så begynder man at forestille sig de værste situationer fra sit liv. Ja. I fremtiden. Ja. Og hvad sker det så? Ja. Så går det i opfyldelse. Ja, vi får, hvad vi tænker. Ja. Og det er mange mennesker glemmer det. Ja. Fordi vi skal huske, at vi skal, hvis vi tænker negativt, Ja. så det med stor sandsynlighed sker noget negativt i vores liv. Ja. Så det kan betale sig at tænke på nogle ting, som vi godt kan lide. Ja. Ja. Så som vi ønsker. Og så også finde ud af, hvad der måske er ens mening i livet. Ja, bestemt. Bestemt. Ja. Men det er svært. Ja. Fordi når mennesker har angst, når mennesker er bange, Ja. så det er svært at se mening ved livet. Ja, så tør det ikke springe ud i noget nyt. Nej, bestemt ikke. Nej. Bestemt ikke. Hvad så, hvis nogen bliver syg? Hvad så, hvis man kommer til at mangle penge? Hvad så? Ikke også? Ja. Og så sidder man der. Ja. Altså, man bygger en hul Ja. til sig selv. Lille rum, Ja. hvor man ikke tør at kigge ud. Ja. Stressede mennesker, de er ofte bange. Ja. Ikke også? Så det er ligesom kombination. Ja. Og så de kan også have depression. Ja. Ja. Ikke også? Så det er jo, de har brug for at arbejde med sig selv. Så andre mennesker ikke kan hjælpe dem. Ja. Det er umuligt. De skal finde ekspert, Ja. og så lave forskellige øvelser. Og det er det, jeg prøver at arrangere. Ja. Og det er det, du har gjort dig til specialist i. Ja, så jeg kan sige, at det lykkes for mig. Ja. Ja. Jeg kan sige, hver eneste gang, når jeg får en person, som virkelig ikke kan sige lys i hverdagen, Ja. så får man Måske har I til... også tankemøller og kaos i tankerne og sådan noget. Ja, det er alt sammen jo. Ja. Ikke også? Det er alt. Ja. Hele buketten. Ja. Ikke også? Men det er noget, du kan hjælpe folk med.
Jeg kan hjælpe folk med. Ja. Og det kan jeg sige med sikkerhed. Der er en intensiv 30-dages kursus der. Ja, det er nyt, som vi har nævnt. Ja. Og det er jo, det foregår sådan, at jeg laver live-videoer. Ja. Så det betyder, at jeg laver videoer det samme, altså de kan se mig den dag, hvor hvordan kan vi sige, har den her live-video dag, ikke også? Ja. Så 20 gange om ugen, så tager vi forskellige emner. Ja. Og efterfølgende får alle, som vil være med, så de får hjemmeøvelser hver eneste dag. Ja. Og så plus, så skal de også rapportere. De skal skrive til mig, hvordan det gik med deres øvelser. Så og efter hver video, så kan jeg svare på deres spørgsmål. Ja. Så det er faktisk, du ved, meget enkelt. Ja. Men du ved jo, alle genialt er enkelt. Ja, det er det. Mm. Jeg kan bare godt mærke, at det hjalp mig, da jeg var på kursus. Ja. Så det er faktisk ikke min opfindelse. Nej. Men jeg har ikke set det i Danmark. Nej. Det er ikke eneste person, der har lavet sådan. Nej. Og så tænkte jeg på, at jeg vil prøve. Ja. Fordi jeg har erfaring med personlig coaching. Jeg har erfaring med online-kurser. Ja. Så jeg kan håndtere også på den måde. Ja. Og det bliver mere intensivt, kan vi sige. Ikke også? Ja. Så jeg håber, at de mennesker, som har brug for det, så kan se muligheder i det. Ja. Og dem, der har brug for det, dem vi lige har snakket om i introduktionen, det er ikke også? Jo, hvis man mærker, at man mangler noget i livet. Ja. Du ved, hvis man mangler glæde. Udover at det kan skabe indre ro og balance, for eksempel. Man kan godt. Ja. Man kan godt. Ja. Det er eneste betingelse. Bliver det på gruppeniveau, man har det, eller bliver det personligt? Det bliver et spørgsmål. De kan skrive til mig. Så siger de får live video, og så skriver de til mig efterfølgende. Ja. Ikke også? De sender tilbage deres feedback efter øvelserne, og så stiller spørgsmål til næste video. Og næste gang, så efter video, så svarer jeg på deres spørgsmål. Ja. Er der mange mennesker, der omgiver sig med forkerte venner? Jamen... Tror du det? Jeg vil sige, at jeg tror, det er tradition. At de mennesker, som vi har, så bliver vi ved at være sammen med dem. Ja. Og det er klart. Så det er sådan, vi mennesker. Ja. Men udfordringen ligger, at hvis mennesker, altså dem, som vi omgives, er negative, og taler om det samme ting, så de klager over livet, de klager over forskellige ting, og vi er nødt til at lytte til dem, selvom måske vi har løsning. Måske kan vi hjælpe dem, men uanset hvor vi siger til dem, så lytter de ikke. Og de bliver ved at klage. Ikke? Så, og det vil sige, at det er igen min subjektive mening, at det er forkerte mennesker. Så mennesker skal inspireres, du ved. Og hvis det ikke sker udvikling, så sker det afvikling. Så, og du ved, vi har kun et liv. Altså, jeg tror på, at vi får flere liv, men liv, som vi husker, det er her og nu. Så hvis vi bruger vores tid og energi på mennesker, som er utilfredse, og ikke vil gøre noget ved det, så jeg vil mene, at vi mister vores tid. Og du har sådan en kursus der, hvad koster det egentlig? Du vil gerne have folk til at melde sig hurtigt, det er jo også. Jamen, hvis folk melder sig til jul, så får de kæmpe stor rabat. Fordi prisen, det er jo, jeg vil sige, letterligt. Den er meget let. Ja, for den indsats, jeg gør... Prisen kan de jo se på hjemmesiden, så det behøver vi ikke at nævne her. Ja, nemlig. Men de får også bonus. Og så får de bonus her, hvis de tilmelder sig inden jul. Ja. Så det er noget, der skal ske lige med det samme. Heller. Ja. Men det er også godt for dem. Ja. Jeg tænkte på, at... Og det er din berømte bog. Skab selv små mirakler i dit liv. Ja, det er bonus. Man får den gratis, hvis man tilmelder sig til jul. Du ved jo, en begyndelse, det er helt vejs til
succes. Ja. Så nogle gange så tænker man på bestemt ting. Ja. Og så siger man ja. Og springer. Ja. Og så får man et godt resultat. Ja. Ja. Så kan man, vi skal være klar til forår. Ja. Med smil på livet og Ja, du forestiller dig, at 2024 skal være det år, hvor man virkelig tager sig sammen og får det gode liv. Det bliver vi nødt til. Ja. Så vi har kun en mulighed at få det bedre. Ja. Fordi hvis vi kigger på flere år, som vi har haft, så vi skal kravle op. Ja. Og opmuntre os selv. Ja. Ja. Så vi skal være virkelig stærke. Ja. Og klar til forskellige ændringer. Ja. Og det kan forekomme. Ja. Ikke også? Man skal være mentalt klar. Ja. Det er vigtigt. Glæder og styrker og balance. Ja. Så det er din julegave til folk, hvis de tilmelder sig her? Jeg vil gøre mit bedste. Så jeg skriver alle opgaver til hver dag. Så hver eneste dag de får opgaver. Og det er meget intensivt, skal jeg sige. Ja. Ikke også? Så man må ikke være doven. Nej. Men på den anden side, altså hvis vi kigger på mennesker, hvis man er doven, så kan man ikke opnå så meget i livet. Ingenting. Man når ingenting. Så, og mange gange, når man får bedre selvværd, så for det første, man reducerer stress. Ja. Det første. Og så for den anden også, som ikke står på hjemmesider, der er mange mennesker at tabe sig. Okay, hvorfor taber man sig? Det er fordi, man begynder at tænke på sig selv anderledes. Ja, ja. Mere positiv. Ja. Og så sker det så. Og efter jul, jeg tror faktisk, det kunne være aktuelt, ikke også? Ja, fordi ja. man spiser lidt for mig der. Ja, ja. Mellem jul og nytår, ikke også? Ja. Så det er kurset, det er styrk dit selvværd, det er 30 dages intensivt forløb. Ja. Ja. Styrk dit selvværd i 30 dage. Ja. Og det er intensivt, det vil sige, at det kører hårdt på. Men folk skal beholde deres arbejde. Det er ikke sådan, de skal tage ferie, ikke? Ja. Så det er almindelige dage, men så det er ligesom... Ja. Ja, det er noget, man kan lave ved siden af sit arbejde. Det er ikke et hele dags kursus, det er hver 2 aftener om ugen, ikke også? Nej, men man skal arbejde med sig selv hver dag. Ja. Men det er over deres arbejde, kan vi sige. Ikke også? Man kan sagtens klare det. Ja. Jeg har prøvet det selv, som skal siges. Ja, det er udfordrende. Ja. Men jeg føler mig så stærk efter det. Ja. Det er fordi, det gavner virkelig. Ja. Fordi man begynder at tænke anderledes. Når vi ændrer vores tanker, ændrer vi vores liv. Ja. Ikke også? Så det spørger sig, hvad tanker du har, og få dem sporet det rigtige sted hen. Uheldigvis så vi kører på, jeg siger det, zombie-regime. Ikke også? Ja. Fordi vi tænker ikke på, hvad vi tænker på. Nej. Og det er vigtigt for os at begynde at spore vores tanker. Det er fordi mange tanker, det er ikke vores tanker. Nej. Og så når vi siger det selv og forstår det, hvordan det fungerer, så lige pludselig det er os bestemmer, hvor vi tænker på. Ja. Og det er jo så godt, som kan være. Ja. Så man får lige pludselig fred. Ja. Og du ved, Per, at flere mennesker skaber ro i sig selv, end hurtigere vi skaber ro i verden. Ja. Reagerer. Så hvis man siger, at man reagerer med had, så sender man negative vibrationer i verden. Ja. Og de vibrationer, de forenes, og det er ikke godt for nogen. Nej. Fordi vi kan ikke skabe nogen gennem ulykkelse. Nej. Det er umuligt. Ja. Og så hvis man vil ændre nu, og så siger, nej, vi skal stoppe der, men det eneste, vi kan stoppe nu, det med os selv. Ja. Alle vil kunne få det her til at lykkes for dig, hvis de gør det arbejde her. Jeg vil mene, hvis de starter. Ja. Det er første ting. At træffe beslutning, jeg tror det er sværest. Ja. Man skal beslutte sig at gøre det, ikke? Og nummer 2, så laver de øvelser hver dag. Ja. Og efter en måned, så kan de sige det. Ja.
Så fordi man lærer forskellige ting. Mange ting husker vi, men det gør vi ikke. Ja. Du ved, altså, ja. Så siger man, det er det, nå ja, det virker godt, men gør du det? Nej, det gør jeg ikke. Nå okay, hvorfor ikke? Nej. Så du ved jo ikke også. Ja. Men mental træning, det er lige så vigtigt som fysisk træning. Ja, det er det, helt sikkert. Ikke? Men vi glemmer det. Ja. Vi glemmer simpelthen, vi tror på, at hvis vi løber ture eller tager til fitnesscenter, så det er nok for os. At, ja, man glemmer den mentale del af det, ikke også? Jo, men man tror, det er nok. Ja. Og det er nok på kort tid. Ja. Men det findes noget andet. Ja. Det er mental træning. Ja. Ikke også? Og når man ved, hvordan, og så plus, man skal finde ud af de gamle ting, og arbejde med dem. Ja. Så hvis du forestiller dig, at det nu holder dig tilbage, ikke også? Så det kan ske for mange år tilbage. Ja. For eksempel, dine forældre har sagt, at du ikke bliver til nogen. Ja. Det var den sætning. Ja. Så man er nødt til at gå tilbage og bearbejde det på nogen måde. Ja, det er klart. Ikke også? Og finde ud af, hvordan man kan arbejde på energiplan. Det findes også nogle øvelser. Ikke også? Ja. Man kan bearbejde angst med nogle øvelser. Ja. Det er ganske enkelt, hvis man er tålmodig. Igen. Ja. Tålmodighed og beslutsomhed. Ja, det er det, der skal til. Det skal også vilje. Ja, vilje. Det gør jeg for mig selv. Og det lærer de på det her kurset, hvor de styrke dit selvværd. 30 dages forløb der. Ja. Det er i orden. Tak skal du have. Velbekomme, og tak.